You've got a perfect storm. We don't care about the second wind or something else to take form. Someone else to keep us warm. Oh, we're learning where to hang. Good morning, friends, and welcome to den her video. I dag, der tænkte jeg, at jeg ville filme en what I eat in a day, fordi det er sindssygt lang tid siden, jeg sidst har filmet sådan en her video, og jeg elsker at filme de videoer, jeg elsker at se dem, og jeg elsker at lave dem. Og jeg ved, at I også holder af dem. Så jeg tænkte, at det er det, der skal foregå i dag. Klokken, den er lige nu. Hvad er klokken? 10:06. Jeg har været til lægen her til morgen, så min dag den starter lidt sådan sent, eller hvad man kan sige. Men jeg har ikke fået noget morgenmad endnu, så det tænkte jeg, at det skulle gøre. Indtil videre har jeg gået rundt og drukket på den her, det er sådan en 1 liters. Og nu skal jeg have en lille smule morgenmad. Jeg er ikke det store morgenmadsmenneske. Det er du til gengæld, ikke? Jeg kender ikke nogen, der holder så meget morgenmad som dig. Jeg elsker. Jeg tænkte, at vi lige hurtigt skulle se, hvad vi har. Det her det er den gode gamle vinkel og med min tallerkenskab. Som sagt, jeg er ikke det store morgenmadsmenneske. Jeg har aldrig rigtig nogen sådan vild appetit om morgenen. Men noget, jeg elsker, det er de her små Alpro mini yoghurter. Det er sådan nogle soja-yoghurter. De er veganske, og de smager mega godt. De smager, når jeg synes jo godt, at soja kan smage en lille smule plastik. Sådan sojamælk og sådan noget. Men lige de her, de smager sindssygt godt. Og det her det er så ferskensmagen. Fersken er altså min yndlings. Så jeg plejer egentlig bare at spise sådan en direkte ud af den her. Så har jeg en lille smule blåbær. Eller der er ret mange her faktisk. De er nede fra menu. Det er sådan nogle øko-blåbær-agtige, lige når man kommer ind. Og de smager mega godt. Så det er blåbær oven på yoghurt. Sådan her. Jeg er en professionel kok. Så i dag, hold da op. Så i dag der er det her morgenmad. Nu vil jeg sætte mig lige og arbejde lidt. Og så har jeg mega meget lyst til at lave en smoothie senere. Det er så lang tid siden, jeg har lavet sådan en smoothie med blåbær og barley grass powder og sådan noget. Så that's the plan. Ida hun kommer også senere, så det kan være, at Ida og jeg skal spise frokost sammen. Og så i aften, nu tror jeg, jeg skal hjem og spise hos mine forældre. Skål! Alright friends, det er nogle timer senere nu. Og jeg er egentlig snart ved at være sulten igen. Den der lille yoghurt, den gjorde ikke andet end rigtig at gøre mig mere sulten, kan jeg da. Så nu er klokken 12, så tænker jeg, at nu vil jeg lige køre ned enten i Brugsen eller Netto og købe noget rugbrød, fordi jeg har en opskrift, jeg rigtig gerne vil vise jer. Fordi jeg har altid elsket tun, ikke? Og hvis I ser mine ferievlogs, så ved jeg også, at jeg spiser sygt meget tun, der og sådan. Og da jeg var lille, så det var min yndlingsting, en tun sandwich. Men nu har jeg fundet ud af at lave sådan en opskrift, hvor at man egentlig bruger kikærter og laver sådan, det lyder totalt mærkeligt, men at man kan lave sådan en tun med kikærter. Og jeg lavede det i går, og det smagte så godt. Og jeg havde en lille skål tilbage af det, men tænkte jeg gerne ville prøve at vise jer, hvordan man lavede det. Så nu er jeg på vej ned i Netto for at kunne købe ind til at kunne vise jer, hvordan man laver det. Jeg mangler rugbrød og lidt andet forskelligt. Let's do that now. Så har jeg været i Netto, der er så lyst lige nu, men jeg har købt de ting, jeg så mig lægge op på båndet. Og nu skal vi hjem og have frokost. Kæmpe svaghed. Havrekiks med mørk chokolade. Så god. Noget nær det bedste i hele verden. Let's make some tuna. Vi er hermed hjemme fra Netto igen, og nu tænker jeg, at jeg vil vise jer, hvordan man laver tuna. Og det første, jeg skal bruge, det er en skål og blande det helt rundt i. Jeg kan godt lide at bruge sådan en her. Det hedder en potato masher. Det er det sådan en lille miniatyrudgave, men man kan også få dem i store. Du kan også bare bruge en gaffel, hvis det er nemmere for dig. Jeg kan godt lide at bruge mini piskeris. Du kan også bare bruge en gaffel eller et større piskeris. Og en spiseske. Af sådan ingredienser, der skal du selvfølgelig have nogle kikærter. Jeg elsker dem for urtekram, og det er meget vigtigt, at du husker at skylle dem, fordi så kan gøre det en lille smule svært for døje, og man kan få lidt luft i maven, og det er der ikke nogen, der gider have. Så husk at skylle jeres kikærter. En lille smule citronsaft. Og så skal du selvfølgelig også bruge noget brød. Jeg kan godt lide at bruge rugbrød, fordi jeg elsker rugbrød, men du kan også bruge noget sandwichbrød eller toastbrød eller hvad end du nu har lyst til. Du kan også bare spise det rent. Noget mayonnaise og noget sennep. Og I tænker nok, sennep det hører ikke rigtig hjemme, men jeg lover jer for, at det er virkelig sådan key ingredient. Og så skal jeg også bruge noget agurk. Jeg har lige taget en halv agurk her, som I kan se, og skåret den ud i tern. Jeg kan godt lide at udhule mine agurker, fordi jeg synes, det der væske, det nogle gange kan godt gøre ting sådan lidt tjasket, det samme salat og sådan noget. Så jeg kan godt lide at udhule det, så spiser jeg det der blodstykke, og så skærer jeg sådan af selve agurken her. Så der vil du bare gerne sådan have dem i små sådan fine tern, som kan være nede i din tun. Starter med at skylle kikærterne.
Dernæst tager du altså din rensede kikærter ned i din skål, frem med din gaffel eller din masher, og så skal du egentlig bare mashe dem. Når du så har mashet dine kikærter, så de har sådan en her konsistens af en art, så er det tid til at tilføje nogle af de andre ingredienser. Så jeg starter altså med agurkerne. Jeg plejer at bruge bare sådan et rigtig godt squish citronsaft. Jeg kan godt lide, når den er en lille smule syrligt, men I tilpasser det selvfølgelig bare. Så bruger jeg en stor klat mayonnaise. Og så cirka en... Ej, okay. En halv spiseske sinep. Ikke for meget. Selvfølgelig også noget peber. Og noget salt. Grunden til, at jeg startede med at eksperimentere sådan lidt med at prøve at lave nogle andre fiskeagtige retter, end noget med fisk i, er, jeg er vegetar, eller jeg er faktisk nok i virkeligheden pesketar. Det vil sige, fra tid til anden, der spiser jeg fisk, men som udgangspunkt prøver jeg at leve fuldstændig sådan kødfrit. Og jeg har lang tid tænkt, at der var ikke så meget galt med fisk, fordi fisk, du ved, det var ikke ligesom en ko eller en kylling eller sådan noget. Og jeg tænkte, fiskene har det jo også godt, indtil de bliver fanget og sådan noget. Så jeg tænkte sådan rigtig meget sådan dyrevelfærdsmæssigt. For det første er det jo lidt løb, fordi fisk har jo smød og sådan noget. Og for det andet, så er fiskeri en af de allerstørste sådan dræber i forhold til sådan vores klima og det klimamæssige sådan fodaftryk, vi efterlader. Så jo mere fisk, man kan undgå, det bedre. Og wow, der fik jeg salt i hovedet der. Og meget sådan min fiskeinformation, det er noget, jeg får forskellige Instagram og sådan noget, jeg følger. Især en, der hedder Johanne, barn af internet. På Instagram. Hun er mega dygtig, og hun er sådan en af de der veganere, som ikke er fordømmende, og det kan jeg godt lide. Så helt klart, hvis jeg har lyst til at lære mere om det her, så hop ind og følg hende. Jeg tror slet ikke på, at man skal være heldig, og man behøver ikke nødvendigvis at lægge sit liv om fra en dag til den anden. Men jeg vil bare lige sige, I'm trying. Så her har vi kikærtetunen. Jeg ved godt, det lyder lidt fjollet, men det dufter af tun. Det er meget mærkeligt. Så nu vil jeg lige lave et tunmad til min kæreste og jeg. Så jeg vil lige få ud af hende, hvad hun synes om det, fordi hun kan godt lide kød. And voila. Lige nu der ligner det lidt mere en æggemad, men det ligner tunus. Gør du lige det? Mm. Synes du, det kunne være et godt alternativ til tun? Absolut. Jeg er ikke så meget til kikærter. Man kan ikke smage det kikærter. Det er altså noget. Men nok fordi jeg bilder mig selv ind i tunmus. Jamen er det ikke rigtigt? Hvis man lukker øjnene og tænker tunmus, så kan man altså godt få det til at smage tunmus. Mm. Hvis du ikke havde sagt til mig, at der ikke var tun i, det er fandme optur, det er, venner. Det er godkendt. Hver hilset. Godt folk. Det er nogle timer siden nu, Michelle hun er gået. I det hun har også smagt kikærter og tun. Hvad synes du? Altså den smager af tun-ingredienserne. Mm. Milo, skal du lige smage? Nikolaj. Det ligner noget scrambled eggs eller sådan noget. Det ligner lidt æggesalat, ikke? Okay. Taste one. Ej, det har faktisk konsistensen. Ja, ikke? Ja, også fordi det er det der salt og peber og citron på en eller anden måde, så kan det sådan noget. Smager faktisk utrolig godt. Nu skal jeg have mere. Nå, Ida og jeg, vi har brug for en eftermiddags pick-me-up, så... Thank you. Ida og jeg, vi skal til at redigere en lille Freaky Friday look. Det er altid mig, der redigerer, så sidder Ida ved siden af og siger, hvordan hun godt kunne tænke sig det. Nu har vi tænkt os at drikke de her double shot espresso hejs fra Starbucks. Og dele sådan en her Love Bar. Kan du lide mig simpelthen? Nej. Så jeg tænkte mig at spise en. De smager seriøst så godt. Skal lige huske at sige, at jeg har faktisk modtaget den her fra Simply Chocolate. De spurgte, om de måtte sende mig en, og det måtte de selvfølgelig gerne. Og de her, de smager seriøst godt. Jeg har fået 15, og jeg har nok 6 eller sådan noget tilbage, fordi Michelle og jeg, vi er gået amok i dem. Det er den, der hedder Dark Maze normalt, tror jeg, men det er deres marcipanbar. Hvad er det, du skal? Det er et tv-program, jeg skal lave. Hvad er det, du skal? Der skal jeg... Jeg må ikke sige det på bloggen. Hå? Jeg vil bare sige det, så godt død. Nej, jeg bliver nødt til at smage. Man skal synes, at ligge i fryseren, sådan så chokoladen bliver ikke kold. Mm. Jeg har min kikker der herovre. Nu er klokken 3. Nu vil vi lige reagere. Spise vores chokoladebar. Og så vender vi tilbage, hvis der skal spises flere snacks. Eller til aftensmadstid. Hygger du dig med dine kikærter? Så friends, nu er jeg kommet hjem til mine forældre. Klokken den er 7, og vi har siddet op i lejligheden og redigeret Idas video. Og nu er jeg kommet hjem til mine forældre, og vi skal til at spise. Det er altid lidt fedt at hjemme hos folk, når der bliver grillet bøffer. Hej Alaska! Får du lige sol på dig? Der er simpelthen det, man kalder bøffer og kartofler her. Jeg har simpelthen fået et lille glas vin. Så har jeg lavet sådan en lille veggie bøf her. Af en riskiks med noget salsa. Wow. Og en avocado på. Ej, det smager mega godt det her. Det er sådan, så man ikke føler, at man bare spiser kartofler og salat. Far, har du lyst til en dag at lave en video med mig, hvor vi swapper diets? Så du skal spise som mig en hel dag, og jeg spiser som dig en hel dag. Vi kan også lave den, Milus. Nej, det er ikke. Vi kan prøve at være vegetar for en dag. Du slår lige ned på min søvn. Hej! It's a flying dog! You can see his penis. Hey friends! Hi Alaska, do you want to say hi to the people? Hello! Hello! Vi har spist
vores aftensmad nu. It was delicious. Der er a lot of potatoes. Nu er Emil og jeg, fordi vi har VL hjemme fredag. Mm. Det er fredag aften i aften. Og for første gang i måneder, så har jeg ikke planer. Du har heller ikke planer. Ida, hun er til fest selvfølgelig. Jeg ellers foreslår søskende aften, men Ida, hun havde planer. Nu tager Milus og jeg op hos mig og ser en film og hygger med Lassie. Men først vil vi have en is. Ikke? Nu tager jeg den, eller vil vi på mærken? Hvad vil du? Mærken. Balenciaga. Jo. Oh fuck, oh my god. Jeg vil gerne bede om en sundae med noget karamelsauce. Det var det. Nej, tak. Tak. Hey friends. Hørte Emil hjem, og nu er jeg på vej i seng. Jeg skal op klokken 6 morgen tidlig, for jeg skal lægge makeup på en brud til et bryllup. So that's fun. Men jeg tænkte, at jeg bare lige vil sige godnat og sige tusind tak, fordi I fulgte med. Og jeg håber, at vi ses en gang i min næste video. Hej.